og velkommen til den her video. Jeg hedder Johanna, og jeg er 7 år. Og i dag der skal vi ud og cykle i Pamhule. Så nu er vi kommet ud i skoven, og vi er på vej hen til parkeringspladsen. Så nu kan man se, at man er kommet ud i skoven, og det er her, hvor alle mennesker plejer at være børn og voksne og børn og babyer. Det er lidt koldt i dag lige nu. Jeg tror, det er 110 grader. Det er mega varmt. Og 110 frost. 110 frost. Så det er det hedder. Jeg tager den her vej. Så, nu kommer vi over den. Nu skal vi ned ad Kaninbjerget. Det går lidt op og ned og tager lidt rødder. Der er lidt rødder. Og stene. Wow. Hele vejen ned. Jeg var på en gear. Ja. Der er trapper op. Nogle meget svære trapper. Så. Nu går det heldigvis nedad. Så nu har vi været nede af Kaninbjerget, og vi skal lige vise Kaninbjerget, så vi har været som vi har været nede, som vi har cyklet ned af. Den slutter her ved åen. Prøv at se, hvor roligt vand det løber. Man kan næsten ikke høre en pind. Så nu har vi lige været nede af Kaninbjerget, og så nu skal vi op ad den, hvor der står Kraveren. Og det går også rigtig meget opad, og nogle gange der plejer vi at gå og cykle den her vej med mit hold, og det er nummer 2 hold, mit yndlings. Ja, men vi kan tage den vej, fordi jeg vil gerne lige få det lidt varmere. Jeg fryser ikke mere. Så nu skal vi hen på og køre over det væltede træ, og ja, det ser meget farligt ud, men det er ikke farligt, når man først lige kører over det. Men det træ er rigtig skarpt svind, og lad os se, hvor det går. Yeah! Så, whoopsie-daste. Whoopsie-daste. Bop! Whoopsie-daste.
Okay, nu har vi været nede ad en rigtig sej rundkørsel, og nu skal vi op ad det hedder bjerget, og det kan godt være rigtig hårdt for mig, så jeg går næsten halv af stykket op. Det er hårdt. Meget hårdt. Nu er vi lige blevet færdige med bjerget, og nu skal vi ned ad hjørnet. Nej. Wow! Nej, jeg tager først. Nej, ja! Yeah! Hej! Så nu har vi lige kørt hjørnet, og nu skal vi køre bagstykket, og den går nedad. Ja, det er lidt mærkeligt. Der er jo ikke noget. Så jeg bremser lige lidt. Det går lige alt for hurtigt. Og jeg står også lige lidt op. Nej. Wow. Jeg gled helt af. Nu skal vi ned ad en bakke. Og jeg tager hoppet. I hvert fald det er den sjoveste. Så nu er vi på E46, og det er tæt på E45 motorvejen. Den rigtige motorvej. Det er ligesom at gå på sti, så hurtigt man kører herinde. Men jeg kører ikke så hurtigt. Så nu er vi kommet tilbage på bilen, og nu er vi færdige med at cykle i dag, og vi skal få bilerne op, og så skal vi hjem til mor og Maller. Malte hedder han i virkeligheden, men jeg kalder ham Maller. Han er en lille Mallermand. Ja. Nej, fordi han er skoldkopper. Jeg tror, han får 100 i hovedet. Og han får i hvert fald flest i hovedet. Ja, vi tager bare hjem alt. Jeg har lige fundet en pose med lækkerier i, så det er ved at spise det. Den her. Den er mor, hvis der er hjemmefra. Så nu er vi på vej hjem, og det har været en rigtig god tur, og der har været godt vejr det hele. Og det har frøst lidt på starten af, men så fik jeg det varmt bagefter. Så det har været en dejlig tur. Cyklerne, de virkede bare hele vejen rundt.